Marika. Jeg arbejder i den politiske sektion her på ambassaden. Hej, jeg hedder Louise, og jeg er praktikant i ambassadens udviklingsafdeling. Hej, jeg hedder Gry, og jeg arbejder med Danida Business. Hej, jeg hedder Maria, og jeg arbejder i handelsafdelingen her på ambassaden. Det er en meget dynamisk arbejdsplads med fart på, og det vil sige, at vi som praktikanter får rigtig meget ansvar og bliver udfordret. Derudover så bliver vi også inkluderet på lige fod med de andre medarbejdere her på ambassaden, og vores mening tæller lige så meget. Udover at arbejde på ambassaden, så er der også et rigtig stærkt netværk mellem de forskellige ambassader her i Jakarta, hvilket betyder, at der er rigtig mange sjove og sociale events hele tiden. Uanset hvilke af de fire teams, man arbejder i, så får man meget forskelligartede arbejdsopgaver, og man kommer med til møder og events rundt omkring i byen, men også andre steder i Indonesien. En af de super fede ting med at være i Indonesien, det er, at der er så mange eksotiske destinationer, som man kan komme til for ganske få penge. Hej, jeg hedder Kasper, og det er mig, der er ambassadør her på ambassaden i Jakarta. Og grunden til, at du skal søge en af vores ledige praktikantstillinger, det er fordi, at Indonesien det er prioritetsland for Danmark. Og det betyder, at vi har alle instrumenterne i værktøjskassen til rådighed. Vi laver en masse på handel, vi laver en masse politisk samarbejde, vi laver kultur, vi laver udvikling. Og så laver vi også myndighedssamarbejde på energiområdet. Og det er en af grundene til, at det er sjovt at være her på ambassaden i Jakarta. Vi prøver at kombinere de her instrumenter på en god måde. Udover det, så forsøger vi også at tænke kreativt ud af boksen og lave en masse forskellige arrangementer. Lige fra ambassadør for en dag, hvor vi er i kontakt med universitetsstuderende i Indonesien. Også til noget, vi kalder Viking Biking, hvor vi kører rundt på cykler ude i den store trafik i Jakarta og andre byer for at promovere danske værdier og bæredygtig transport. Så se at få smidt ansøgning afsted, og vi glæder os til at se dig hernede den 1. august.